Mit navn er Henrik Pontoppidan. Hvornår har du fødselsdag? Den 24. juli. Hvornår regner du med at dø? Den 21. august 1943. Hvad er din uddannelse? Jeg er ingeniør og lærer. Hvornår startede din debut? I 1881 med novellen Stækkede vinger. Hvordan var din barndom? Jeg fortæller lidt om din barndom. Jeg voksede op som præstesøn, men valgte at bryde min sociale arv og så blive ingeniør. Hvad arbejder du med nu? Nu har jeg skiftet linje og er blevet forfatter. Hvad er din skrivestil? Jeg benytter mig meget af realisme og ironi. Jeg skriver både fra situationer på landet, men også klassiske eksistentialistiske ting. Hvad er en udviklingsroman? En udviklingsroman er en roman, der viser hovedpersonens udviklinger. Disse udviklinger kan både være følelsesmæssige, sociale eller ideologiske. Det kendetegner tit udviklingen i samspil mellem arv og miljø. Okay, har du skrevet en roman, der er sådan en udviklingsroman? Romanen Lykke-Per er rent faktisk en udviklingsroman, der følger Lykke-Pers udvikling fra barn til voksen. Romanen omhandler Lykke-Per, som er præstesøn. Han er opvokset i et præstehjem i en østfynsk fjordby. Hans rigtige navn er Peter Andreas Chydenius. Han bryder den sociale arv ved at flytte til København for at studere til ingeniør og bor på et værelse i Nyboder hos sin familie. Per kom fattig til København og boede hos højbådsmanden. Jeg er højbådsmand Olufsen. Jeg er en gammel og pensioneret mand. Jeg er tynd og mager og høj. Jeg har min overfrakke på og min cylinderformede hat. Jeg er meget disciplineret og har en god humoristisk sans. Jeg er Madame Olufsen. Jeg er næsten lige så høj som min mand, og lille søn af Maura. Jeg har en antydning af en god mustache på overlæben. Og jeg strikker og læser, som er meget typisk pensionister. Jeg har en blomstret nattrøje på om morgenen. Om middagen snørliv og en sort kjole. Jeg har halvskadlet is, som jeg gemmer i en båndbesat kappe. Jeg har tændingekrøller. Og så er jeg meget disciplineret. Og sammen er vi et lykkeligt ægtepar, der er meget sociale. Vi er livsglade. Og vores hjem er et yndigt samlingssted. I vores lejlighed er der lavt til loftet og små vinduer. Vi har generelt ikke så meget plads. Men vi har en kakkelovn for at varme os, og vi har også et gårdværelse. Vi bor godt nok i den lidt højere klasse af København. Så vi har fester og besøgende. Jeg går tit rundt i byen og kigger på guldsmykker og uldtøj i butiksvinduerne. Og jeg vil beskrive vores område her i hovedstaden som en provins inde i hovedstaden. Den kritiske realisme opstår under det moderne gennembrud. Efter den danske litteraturforsker Georg Brandes. Georg Brandes mente, at romantikkens litteratur var fordrømmende og derfor virkelighedsfjern. Den kritiske realisme skulle være en litteratur, som sætter problemer under debat. Kritisk realisme er derfor et opgør mellem positivismen og postmodernismen. Man ser noget med sine sanser og giver en kritisk analyse for at se, hvorfor tingene er, som de er. Man pynter ikke på tingene, og man tager dem direkte. I teksten Lykke-Per blev præsenteret for højbådsmanden som en ældre, velhavende mand, som bruger sine ressourcer på at hjælpe studerende og udsatte. Teksten giver en opfordring til andre velhavende med, at de skal hjælpe andre mennesker. Højbådsmanden er dog ikke kun god. For eksempel betror hans kone ham ikke med penge, fordi han i stedet for vil bruge pengene på kvinder. Og derfor passer teksten godt med kritisk realisme.